Lige præcis, det er det samme at komme lige ud af tunnelen og ind i slalom. Ja, det er det. Hvad vil jeg skulle bruge at slække? Så fandt jeg lige orienteret. Hun er på feltet, hun krabbede bare skævt af. Men hun var jo nede på feltet, da hun altså, gik ud til skyene. Jeg husker jo ikke, at den fælde sig. Nå. Thank you.